Ej, jeg var uheldig. Jeg har fået træningstøj, så det betyder, at jeg skal træne. Det var uheldigt. Der er nogle dage, man kan håbe på, at man ikke har fået noget, så skal man ikke træne. Selvom det ikke sker. Ja, hvis vi skal op til kraft, skal vi have kram. Åh, det var godt. Se. Det er godt at være mig. Gå hen og spørg Victor Fischer. Han er ung og fodboldspiller. Skal bare gå hen og spørge, hvor mange kærester han har. Han har sikkert dem 4-5 stykker. Bare gå hen og spørg. Jeg ved, jeg scorer 1. Er det nok? Eller skal jeg sige, at jeg ved, at jeg scorer 2? Eller flere? Det er nok. Det er nok? 1 er nok? Eller 2 er nok? 2 er nok. 2 er nok. Så laver vi den aftale. Jeg scorer 2, okay? Jamen, nu er det sådan, at ingen kan blive uvenner med mig. Jeg er simpelthen for glad og godt menneske til, at man kan blive uvenner med mig. Så det er endnu ikke sket. Vi skal have krav. Nej! Nej! Han er flink nok. Altså, han ser lidt bobo ud, men han er faktisk ret sød. Jeg giver varm kakao, hvis han svarer dårligere end mig. Hvis han svarer bedre, så giver du varm kakao, okay? Det er bare en dejlig firkant terrasse med en udsigt ud over, ja, lidt af hvert egentlig. Du har vandet, du har, jeg tror, det er et hotel. Du har noget, ja, kald det natur, kan vi kalde det. Hvor tit er du nede på banerne og spiller sammen med vennerne? Jeg er dybt professionel. Jeg er nok den, der bruger mest tid ude på træningsbanen. Både før, efter og under træningen. Du kan simpelthen ikke hive mig ind for græsset derude. Altså det er svært for mig. Selv i en alder, som jeg er nået, så er jeg stadigvæk den, der står derude, når de slukker lyset. Jeg har også hørt lidt om, du har fået en bøde for at blive ude for længe. Var det 500 kroner fra Morten Olsen og Øhen om? Ja, men sådan er det. Det må man tage med jo. Altså jeg skal jo lære at slå nogle indlæg og sådan nogle ting, og så er jeg jo, og det er jo aldrig for sent, siger det, så det er jeg begyndt på at prøve. Jeg har fået den af Dennis Rommedal. Han svarede godt. Men du skylder mig lige. Nå, okay. Fordi at jeg var det vedmål, vi havde. Skal vi kramme? Ja, skal vi godt gøre det. Det går godt for mig. 2 krammer, det er mere, end du har fået. Det var mit hotel, som jeg kalder det, nu gider jeg ikke at snakke mere til jer. Jeg synes egentlig, det er ret kedeligt, fordi jeg får ikke rigtig noget respons tilbage endnu, men det kan være, det kommer en dag. Jeg håber det i hvert fald efter den her gode rundvisning af mig, at jeg får lidt respons på den. Og så glæder jeg mig til at høre, hvad I synes om det her sted, men nu gider jeg ikke mere, så nu går jeg. Kan jeg det? Hej.